Vi er i Hannover til Domotex-messe, og jeg har fundet et Luri-tæppe. Lurierne rejser i Chamahal-provinsen, hvor man har en generelt har en rigtig lækker uldkvalitet. Ulden i Luri-tæpperne er altid meget blank og lækker, og derfor så holder de så flot, til trods for, at de er meget, meget grove. Det har omkring 50.000 knuder per kvadratmeter. Det er knyttet på bomuld, det kan også være knyttet på uldbund, og som man kan se, er lugen meget, meget åben. Men i kraft af de gode materialer, håndspundne garner og plantefarver, så holder tæpperne sig altså rigtig, rigtig flot. Sådan et tæppe som det her, det er formentlig knyttet for 25-30 år siden, og man kan se, at det er rigtig flot blank i ulden.